Hej. I den her lille film, der vil vi gerne vise, hvordan Karen og jeg fandt afstanden ud til det grantræ, som I kan se på billedet, ved at bruge talesætning. For at gøre det nemmere, så har vi placeret et punkt her, P, B, og det er fra det punkt og til punktet, som vi kalder B-mærke, hvor Karen står, at det er den afstand, vi gerne vil finde. Vi kan også kalde en runde linje her. For at gøre det, der laver vi et punkt til på den anden side, på vores side af floden. Og igennem det, der tegner vi så en linje. Ikke den. Den her linje, A-mærke til B-mærke. Fra den linje, der laver vi så en parallel linje, som vi laver ved at tage en målestok, en lineal og måle en meter herfra. Så den er vinkelret på den her linje her. Så får vi så en linje, som kan ses her, som selvfølgelig ikke var lige så lang, men som i hvert fald var længere end linjen A-mærke til B-mærke. Derefter så sætter vi så 2 punkter på den her linje her, som flugter med henholdsvis B til B-mærke og B til A-mærke. Og det gjorde vi ved at stille os bag hinanden, så vi forsøger at se, om de flugter. Og der fik vi så de 2 punkter A og C. På den måde så lavede vi altså en linje fra B til A, og en anden linje, som gik fra B til C, igennem de 2 andre punkter. Så nu har vi altså den store trekant, og så skal vi så bare bruge en lille trekant, som er lige den. Og det gjorde vi ved at lave at måle afstanden fra A-mærke til B-mærke, og så måle den afstand igen nede på den anden linje. Og på den måde så fik vi punktet C-mærke, og igennem det her stykke, som er parallelt med A til B. Og altså fremkommer den her lille trekant, som er ligedannet med den store. Og derefter så var det faktisk bare at måle på de her sider, så vi fik at A til C, den her linje her, nej, A til C mærke, det er skrevet forkert heroppe, men den er 338,5, og linjen C til C mærke er 22,5 cm, og så har vi den sidste linje, som er B-mærke til C, som er 102 cm. Og det kan vi så sætte ind i vores formel, så vi siger, at fordi vi ved i talesætning, at forholdet mellem siderne er det samme, så kan vi sige, at forholdet mellem siden AC-mærke og C-mærke er lig med den her røde linje, som vi kalder X, over B-mærke C. Og det kan vi så sætte vores tal ind, og isolere X, og få, at afstanden fra B til B-mærke er cirka 15 meter.